I dag skal vi lære om styreformer. I Danmark har vi, som I ved, demokrati. Her er det folket, der bestemmer. Men ikke alle lande har et demokratisk styre. Der findes blandt andet diktatur, teokrati, monarki og oplyst enevælde. Her ligger magten ikke ved folket. Men hvem har så magten? I får nu til opgave at undersøge de forskellige styreformer. I skal blandt andet komme ind på, hvem der bestemmer, hvor i verden styreformen bliver brugt, og hvilke fordele og ulemper der er ved styreformen. I skal nu i grupper undersøge og forklare en af de 4 styreformer. I skal lave en fremlæggelse, som skal vises til de andre i klassen. Derfor skal I have forklaret styreformen så grundigt, at alle de andre i klassen og jeg forstår den styreform, I har arbejdet med. Fremlæggelsen kan fx være en screencast, en podcast, eller en Prezi eller en PowerPoint. I skal komme ind på, hvem der bestemmer ved jeres styreform, hvor i verden den kan findes, hvor den stammer fra, om der har været en udvikling i styreformen, og hvilke fordele og ulemper I kan se ved styreformen. Så er der bare at sige, god fornøjelse.